Come on, boys, you're lagging. It's this bloody amp. Lieutenant! Aye, sir. The Commodore fears a revolt is nigh. His orders are to sink every goddamn pirate ship now anchored in that harbor, tonight. Ooh. The governor's wishes, sir. This is a direct order, soldier. You will take position on the grounded galleon and await the Commodore's further orders. Is that clear? Aye, sir. Oi, oi, Captain. Bastard. Someone ought to slit the Commodore's throat before he gets a chance to bark those orders. You think so? Do you have a mask, Guardian? Or otherwise. All right, I'll kill him. Your brains are baked. I won't take no part in killing the Commodore. Not one of the King's men. We can't risk our good fortune. I'll be waiting for you. Godt. Velkommen tilbage, drenge og piger, til Assassin's Creed Black Flag. Og vi er kommet til det her skygge ned igen nu. For helvede, mand. Okay. De må ikke opdage os. That we know. Kan vi... Kan vi gå den her vej? Fuck. Op. Op, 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 op. Pis. Der er en der selvfølgelig. Nej, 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 nej. Fuck nu af. Jeg skal ikke opdage, hvor du godt går ned. Fuck nu af. Mål tabt af syne. Der stod det, jeg havde 19 sekunder til det. Ej, man. Den første fail i den her video skete efter, jeg ved ikke hvor meget der er gået. 3 minutter. Jeg skal lige se inde på mappet, hvor de går hen. Det er derinde, de går ind, er det ikke? Så kan jeg gå udenom. Hey, stop. Jeg skal ikke være sur på mig. Sådan. Hvorfor var han sur på mig? Det er sgu da underligt. Okay, de går derind. Sir, we have information for the Commodore, an urgent matter. Carry on. Okay. Derhen, så hvis jeg kan gå hele vejen udenom, så kunne det jo faktisk være ret så fedt. Så jeg prøver at gå den her vej. Fuck, man. Sådan. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Nej. Kom, nej, fuck! Det var meningen, du skulle slå dem ihjel, ligesom du gjorde med de to andre. Fuck de her skyggemissioner, mand. Fuck dem så hårdt i røven. Det er bare irriterende, synes jeg. Og især når det er, han gør det, som han altid gør. Nemlig løbe forkert. Det var noget af det, som jeg synes, de godt kunne arbejde bedre på i Assassin's Creed. At han ikke stiller sig op på alt og kravler op af simpelthen alting. For det er så sindssygt irriterende. Kom nu. De straherer. Hvorfor gør de ikke det? Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Tak. Okay, nu ved vi, der er nogen heroppe. Kan jeg gå udenom her? Det kan jeg ikke. Perfekt. No, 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 no. No, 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 no. Please don't see me. Don't fucking see me. Hvor er det, de går hen, de er der? Hvorfor skal de lige have dem der i røven? Vil du godt gå ned?
happened to set them to him? Hush, man. You don't want the governor's ire brought down on them. Jeg må undskylde, jeg er lidt stille nogle gange. Well, I'm much more afraid of the Commodore in truth. He's a serious chap. No sense of humor. Men det, når de snakker, så vil jeg gerne prøve at være så stille som muligt. Nej, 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 nej. Fuck nu af, man. Okay, kan jeg gøre noget herop? Er der nogle buske? Jeg drejer i hvert fald heroppe af. Eller ned. Jeg vil helst ikke have de... Hvis jeg går ned nu, så vender de sig sikkert om. Med sikkerhed. Okay. Don't turn around. Don't turn around, don't turn around. Huh. Huh. Bare kom herhen. Kom så. Kom nu. Nej. Nej. Fucking lort, man. Han skulle bare stille og roligt slå dem ihjel. Eller slå ham ihjel. Oh my god. Nu, nej, det er kraftedeme løgn det her. Igen? Virkelig? Virkelig? Skal jeg gøre det her? 5 gange? Ja, okay, jeg fejler igen nu. Ned, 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 ned. Nej! Åh, så nåede jeg det endelig. På 24. forsøg nåede jeg herop. Okay, den er derude på skibet simpelthen. Så tager vi lige ham her. Sådan. Skal vi se om der er nogen hernede. Var der ikke, så vidt jeg kan se. Okay, ud på skibet og ud og dræbe ham. Det var da utroligt, man. De her forfølgelsesmissioner, eller hvad det hedder, de der følg efter. Jeg er så sindssyg ringen til det. Og jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre for at blive bedre til det. For det er ligesom om, det ikke kun er mig, der har sagt, at det er nogle lortemissioner, det der, hvor man skal følge efter folk. Og tak, gider du godt? Nej, det gider du så ikke. Okay, der vil han åbenbart gerne gå op. But I will not stand idly by as the rats scurrying about this island plot and scheme to do us direct harm. Okay, han er lige der, så jeg gætter på, at han går rundt i ring, så han kommer herhen igen. Gør han ikke det? Kom hen. Kom hen til Bette Steffen, så jeg kan lege med dig. Gætterprøven kommer op ad trappen nu. Kom nu. Jeg har virkelig ikke lyst til at fejle det her. Jo, de kommer op ad trappen. Ganske vist. Ganske vist. Så lad os lige time det her. Gør det på det rette tidspunkt. Sådan. Governor's given us a pardon, Commodore. Don't a man's word mean anything in these times? Has syphilis clouded your mind? Why scratch and claw to protect such squalor? Your parasites feeding off the industry of honest men. Much like King George in that respect. Know your place, peasant.
You may have saved my life, but you have not improved your own by any measure. Does some purpose keep you talking? If not for that heathen, Governor Rogers, I'd have seen you hanged from your own cross trees. Worm. All of you. Bye bye. Okay. Mission gennemført. 90%. 100%. Yeah. 3 ud af 3 vagter. Dræbt. Okay, jeg skal lige en hurtig rant med det her forfølgelsesmissioner. Det er jo egentlig nemt nok, for når man tænker på, hvad det er, jeg skal, fordi jeg skal jo bare efter dem, jeg skal bare gå efter dem. Problemet er, det er sindssygt irriterende, af en eller anden grund, og svært. Men hvis man gør det nok gange, så lykkes det jo. Hup, spring! Sådan. Okay, så vores næste point, hvor det er henne. Må lige kigge ind på minimappet. Stop. Zoom ud. Det hele vejen derhen. Missionen den hedder Brandskibet. Brandskibet. Men nu skal jeg jo lige have fundet en vej ind på land igen. Så ud til jeg kan. Jeg ved ikke om det her område herhenne, det er et område jeg ikke må gå ind på. Et rut område skulle jeg lige til at sige. Ej, det ser fint nok ud. Alright. Så når jeg kommer herind, så vil jeg lige se om jeg har nok af ting og sager. 10 ud af 10, 5 ud af 5. Jeg har ikke brugt det her røgbomber særlig meget. Det skal måske begynde på, når jeg bliver opdaget. 5 ud af 5, 5 ud af 5. Det er perfekt, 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 perfekt. Så jeg tror bare, at jeg prøver at løbe hen til den næste mission. Så der er godt 400 meter derhen, så det er en god løbetur, jeg får. Det er selvfølgelig forbudt område, det her. der var en, der havde skrevet på en af mine Unity-videoer. Så har jeg skrevet. Jeg har sagt, han får eddermame løbet nogle kilometer. Så er det fordi, det næste mål, der var et eller andet 200 meter hen til. Så skrev han. Nå, 200 meter, det er ikke en kilometer. Nej, men dude, jeg mener jo alt i alt. Så løber man mange meter. Jeg mener ikke kun lige den tur. Alt i alt for Assassin's Creed dudesene, så får de løbet en hel del. Især når det er, man ikke kan fast travel. Men jeg synes det er fedt nok. Altså når det er, det er fedt nok. Det får. Når det er open world, det kan jeg så godt lide. Fordi jeg synes det er godt, at der ikke hele tiden er fast travel. Fordi så har man ligesom mulighed for at opdage en masse ting, som man ikke havde lagt mærke til før. Og det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide ved Assassin's Creed-spillene. Og andre open world-spil, for den sags skyld. Eksempel GTA. GTA kan jeg også godt lide, fordi det er open world. Eller Mafia, det kunne jeg også godt lide. Mafia 2. Prøv at gå i gang. Brandskibet. Begynd the fucking mission.